Godmorgen, Bruno. Nej, det var flere for skrækket. Hvad lavede du her, sgu? Hvad lavede du? Ej, Nalle. Først starter du piller med dåsen og kigger ned. Så. Nej, kom nu. Ej, ja. Ej, Vagn, du fortæller altid de sjoveste vittigheder. Ja, sådan er jeg. Jeg ryster dem ud af ærmet. Undskyld, jeg kunne ikke abstrahere fra det der. Nå, men det bliver jo ikke nemmere med årene, vel? Det er som om alle de gode mænd, de er taget. Da man var yngre, der kunne man bare lige strikke lidt med patterne, ikke? Så stod de jo fandme på spring, altså. Undskyld. Det var så ikke meningen. Jeg tror da sikker på, at det vil til at læge med sådan noget pjat, Nalle. Hvad tror du ikke, han vil sige? Jeg tror kraftigt, at man vil give mig ret, du. I er ikke egnet til arbejdsmarkedet. Jeg tror altså godt, du kan skyde en stor fed nærepik efter den type, der. Altså, nu står der navn. Skal jeg så skrive Bruno her? Nå, nej, der plejer man at finde. Nej, jeg vidste det. For helvede. Hvad har du skrevet? Skal jeg skrive Bruno her? Nej, altså de fleste, de skriver jo... For helvede, da. Hvad har I skrevet? Fede vulva 16. Det er sgu godt profilnavn. Yes. Godt se her, jeg har jo en her. Daltonsbrødrene skat, den er altså sjov. Godt se, hvordan de går der, ikke? Ja, det ser sjovt ud. De lister sig afsted fra tog til tog. Det er skægt, ikke? Nå, hold da op. Så skyder han lige sig selv. Ja. Hurtigere end sig selv, ikke? Sådan er mottoet. Ja. Nej, det er det ikke. Jeg tænkte sgu nok, du. Kræfter med sig humset. Har fandme de løseste håndled nord for Kongens Nytorv. Ej, sådan er det. Jeg er overhovedet ikke... Bøsse, ja. Ja, det tænkte de kræfter med nok, du. Hold kæft, Bruno. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal sige. Men jeg Du ser jo meget bedre ud i virkeligheden, end du gør på billedet. Helt nede, ja. Det ser meget... Du ser jo meget bedre ud på billedet, end du gør i virkeligheden. Nej, omvendt. Nej, hold nu kæft. Lad os prøve igen. Linda, ja. Ønsker man cykel på. måske du skal sige, det er godt, nej, du skal vaske, eller prøv lige at komme ud en gang, så jeg ikke bruge på et der. Jeg kan sagtens høre, hvad du siger. Du ved bare ikke, hvad du vil sige. Nej, prøv lige at komme på fanden, altså. Det er bare irriterende at stå og råbe. Fordi han er jo ikke i gang med at vaske den. Så du ikke siger, nej, du vasker den først. Jeg danser, det var en kæmpe Jeg gider da ikke. Jeg gider ikke, det hver eneste gang, jeg har en pige med, så skal du komme og ødelægge det. Hold op med det, Nalle! Nalle! Stop det der! Du skal ikke tro. Så henter den da bare selv. For helvede. Nå. Vil du ikke have et stykke kage, Richard? Jo, det vil jeg da gerne, Bruno. Ja. Så kan du lige tage og hente den i stolen, er det ikke? Ja. Så kan du bare gøre det selv. Jeg kan ikke finde ud af at gå. Nå. Nu skal du det, man kalder gode nyheder, hva'? Jeg håber, hun bliver dernede. Vi ses. Hvis du ikke skal lade være at tage stolen med på arbejde igen. Du gør det hver gang, altså. Jeg gider det ikke. One more for the DVD. Satans genstridige stol, vi har at gøre med her. Og så skriver vi tillykke og 12,5 år, og så pynter vi med blomster. Og mussetapper og pebernødder. Nej, det er altså kun, når det er jul, at man bruger det der. Nej, det er synd. Det er spillet. Det er godt. Ja, det kommer det til igen, men jeg kan ikke koncentrere mig, når den sidder og bobler mig lige oppe. Det er virkelig irriterende, den lyd der. Ja, den er. Men man skal faktisk bare åbne den. Bare åbne, ja. Nå, jeg tror, du skulle lukke den. Det er fordi, der ikke er noget vand i. Jeg drikker ikke gevindet. kaffe. Småborgerlig pis. Godt, så tager den på. Hold den, Linda. Ja, for fanden. Godt, så er den jo. Du kan bare køre, jeg er klar. Jeg ved jo bare, du har undskyld. Du har jo planlagt et eller andet ulækkert, det kan holde ud at tænke på. Nej, jeg siger ikke noget upassende. Men mit liv kører i ring. Ja, ja. Mit liv er gået i stå. Jeg står her på korset. Ja. Værsgo.
Så er det hvor Jytte gik hen. Hun nød det toilet af bøs. Nej. Det var det. Det var det. Altså. Jeg vidste, der ville komme et eller andet.